Hej, mit navn er Ulrik Erlund, og jeg har skrevet en bog, der hedder Den sandfærdige løgnhistorie. Bogen er fyldt med underlige fakta, og inden du går ud og spenderer hele din pensionsopsparing på denne fantastiske bog, så får du lige her en snas af indholdet. Da NASA første gang sendte folk ud i rummet, opdagede de, at kuglepennen ikke fungerede i vægtløs tilstand. De søsatte derfor et milliardprojekt, der 10 år senere resulterede i en kuglepen, der kunne skrive i vægtløs tilstand, på hovedet, under vandet og i ekstrem kulde og varme. Hvordan løste russerne det samme problem? De brugte bare en blyant. Crazy. Bogen udkommer på forlaget Mellemgård og kan bestilles i din lokale boghandel fra den 4. oktober 2017. Du kan læse mere her på Facebook under Den sandfærdige løgnhistorie, hvor du også kan se en masse af de fantastiske tegninger, som Trine Nørgaard Madsen har lavet til bogen. Så indtil den udkommer.